Hej, dreng. Hej, hey, Adam. Ja. Rød sodavand. Personligt min favorit. Vil du have det? Nej tak, jeg kan ikke så godt lide sodavand. Der er også hyldebom. Hvis du har planer om at spørge Mia i aften, så skal du søges til at tage dig sammen. Måske i 9. klasserne kan hjælpe. De har sikkert hundredvis af fif til, hvordan man kan spørge en, om de skal være kærester. Det kan vel ikke skade. Ja, hold op. Jeg har ventet længe nok med at spørge Mia, om hun vil være min kæreste. Og i dag er den helt rigtige aften. Nu håber jeg bare, at de 9. klasser kan give mig et godt råd, så jeg kan få spurgt på den helt rigtige måde. Gutter, hvad laver vi her? Jeg troede, vi skulle til klassefest. Nej. Festen var sygt, Stenern. Det tid til, vi holder en ordentlig fest. Så skal jeg fatte det her. Men altså, man løsner bare virkelig meget op, og man tør bare alt. Mener du det? Mhm. Så lad mig lige prøve. Jeg vil lige være rover. Lad os mig lige prøve. Det smager faktisk vildt godt. Det smager bare saftvand. Ja. Jeg troede, det smagte det elveste. Hvad laver I? Drikker I vodka? Ja, Kalle. Vi drikker vodka. Altså, det smager ikke af en skid, og man bliver fuld på 0,2. Jeg drikker altså ikke, og det er overhovedet ikke noget for børn. Ej, kom on, Kalle. Vi er overhovedet ikke børn. Vi er sgu da børn. Bare fordi man er børn, betyder det jo ikke, at man ikke kan opføre sig modent. Det var lige den der, jeg skal lige have den der. Mm. Og nøjse, gutter. Tusind tak for det. Nu smutter jeg ud til Mia, ikke? Jeg må nok hellere gå med. Men, tak for det, gutter. Det minder mig faktisk lidt om den gang, hvor jeg har drukket sygt meget sodavand, faktisk. Hvad foregår der? Hvor har du været? Jeg elsker dig, Mia. Ikke krammer. Altså, hvad foregår der? Hvad har I gang i? Vi er bare mega fulde. Hvad? Har I drukket? Ja, altså. Det var fordi, at jeg skulle spørge dig om, ikke? Nej, Adam. Drop det. I er sygt umoden lige nu. Der var faktisk noget, jeg godt ville snakke med Adam om. Men hvis han skal være sådan her, så kan jeg lige så godt bare droppe det. Det skal nok gå. Hvad så, store drenge? Hvem fanden tror I er? Jeg står rigtigt der som 2 9. klasser og tror, det er sejt at drikke. Det er det overhovedet ikke. Altså, drenge, I har drukket alkohol. I er ikke fulde. I har drukket hyldeblomstsaftevand. Hele pointen med pranken var egentlig bare at få jer til at tro, I var fulde. Det er virkelig vildt. Ja, sådan var det. Jeg bliver nødt til at forklare. Adam, jeg ved godt det hele. Kreta lige fortalte mig det hele. Fortæl hvad? At 9. klasse tvang dig og Victor til at drikke alkohol. Du var virkelig undskyld, Philip, og sådan noget. Ja, vi blev virkelig tvunget. Ja. Nå, jeg må vist også hellere smutte. Kan du stadig mærke det, eller sådan? Er du okay? Jeg er stadig sådan lidt omtumlet i hovedet. Det er nok af en helt anden grund. Jeg havde måske lidt håbet, at det faktisk var rigtig nok det der med, at du elsker mig. Men i hvert fald synes jeg, at du er virkelig sød, og jeg er faktisk virkelig vild med dig. Vil du så med ud og danse? Det vil jeg gerne. Hej, jeg hedder Lukas, og jeg spiller Adam i klassen. Hvis du er nysgerrig på, hvad der kommer til at ske med Adam og Mia, så kan du gå ind lige her på DRTV og se meget mere af klassen. Hej hej!